nærmere ind på, hvad vi har lavet i vores FFF. Yes, vores tema var drikkevandsforsyninger for fremtidige generationer, og det vil vi gerne komme nærmere ind på. Ja, og så håber vi, at det kommer til at nyde vores video. Arbejdsspørgsmål nummer 1. Den gode cirkel og den onde cirkel. Den gode cirkel. Der er få planktonalger, skaller og bræsen, men mange planktondyr og rovfisk. Der er også planter i vandet. Når de får sollys, laver de O2. Det kaldes også fotosyntese. Så bliver vandet mere gennemsigtigt, og der kan fisk godt lide at svømme og jage. Den onde cirkel. Når der kommer for mange planktonalger, dækker det fra solen. Planterne på bunden får ikke lavet fotosyntese. Der mangler ilt, og fiskene dør, og søen bliver beskidt. Når algerne rådner, skal der ild til, så søens ild bliver brugt til døde planktonalger. Søen har rimelig god økologisk balance. Vandet er lidt uklart, men nitratindholdet er lavt, hvilket viser, at der ikke er forurening eller iltmangel. Søen har sandsynligvis sund plante- og dyreliv. Vi har lavet et forsøg, hvor man kan se, at når man tilsætter et ammoniumnitratpærte, bliver vandet klarere, og der kommer ikke jord ud i vandet. Det betyder dog ikke, at alle bakterierne er væk. Søvandet kan gøres egnet som drikkevand, hvis det bliver renset grundigt med modne rensningsmetoder. Rensningen skal fjerne bakterier, alger og opløse stoffer, så vandet kan blive helt klart og sikkert at drikke. Vi har lavet et forsøg som model på fotosyntesen. Her har vi taget et bærglas med vand i og kommet med en sten og vandpest i. Ovenpå har vi taget en træk, og ovenpå trækken har vi taget et mini-reagensglas. Det har vi ladet stå i kraftig sollys i et par dage, og derefter har vi taget en glødende træpind og stykket op i reagensglasset, som vandpesten har lavet fotosyntese i, så den er fyldt med O2. Så tog vi den glødende træpind og puttede op, og træpinden glødede op, og det gør det, fordi at der er O2 i reagensglasset. Og det vil vise, at der er O2 i reagensglasset, som viser, at der er blevet lavet fotosyntese. Fotosyntese. Det sker i plantens grønkorn, hvor klorofyl fanger sollys. Det kræver lys, vand og koldioxid. Det omdanner disse til glukose, også kaldt sukker, som planten kan bruge til vækst og energi. Ilt frigives som et biprodukt, og reaktionsskemaen siger, at der er 6 CO2 plus 6 H2O plus lys, og det giver C6H12O6 plus CO2, og der foregår kun, når der er lys. Respirationen foregår i både planter og dyr. Det kan ske hele døgnet, også i mørket. Det nedbryder glukose ved hjælp af ilt. Det frigiver energi i form af ATP, som cellen bruger til at leve og arbejde. Der dannes CO2 og vand som affaldsprodukter. Reaktionsskemaet siger C6H12O6 plus CO2, og det giver 6 CO2 plus 6 H2O, og det giver energi, som også er kaldt ATP, og det er nødvendigt for alle levende organismer. På illustrationen på billede 1 ses der, at O2-niveauet er langt mere jævnt end illustrationen på billede 2. På illustrationen på billede 2 ses der, at O2-niveauet er meget højt om dagen, men meget lavt om natten. Det skyldes, at om natten er der næsten ingen O2 i forurenede søer, fordi fotosyntesen stopper uden sollys, mens planter, dyr og især bakterier stadig bruger ilt til respirationen. Når det er meget organisk forurening, forbruger bakterierne ekstra meget ilt, så niveauet falder kraftigt. I vores forsøg kan vi se, at forskellen i iltniveau skyldes balancen mellem fotosyntese og respiration. Når planter står i lys, laver de fotosyntese, hvor der optager CO2 og producerer O2. Det betyder, at iltniveauet stiger. Når der ikke er lys, kan planterne ikke lave fotosyntese, og så foregår der kun i respiration, hvor de forbruger ilt. Derfor falder iltniveauet. I forsøget med vandprøverne kunne vi også se, at hvor der var mest organisk materiale, blev ilten hurtigt brugt, og at bakterierne og andre organismer, som også respirerer på den måde, kan vi forklare, at iltniveauet varierer alt efter om der er lys og hvor meget respiration der foregår. Arbejdsspørgsmål nummer 2. På hvilken måde er vandets kredsløb årsag til, at der findes ferskvand på landjorden? Inddrag jeres forsøg. Yes, her har vi lavet en tegning med vandets kredsløb. Det starter med, at vi har solen, som trådte ned til havet, sker der fordampning, så sker der fortætning, og skyerne
laver nedbør ned til jorden, og så sker der en nedsivning. Og derfor kommer det så videre til grundvandet, som kommer over til vandboring, og så kommer det så videre til et vandværk. Og derfra så bliver der vand ud til forbrugerne, og der kommer så spildevand, og så kommer det så over til et renseanlæg, som så renser det, og så kommer der så udledning ud til havet igen, og så sker det hele bare om igen. Og spørgsmål nummer 3. Hvorfor dannes der mere grundvand i nogle områder end andre? Hvilke problemer kan det give for drikkevandets forsyninger? Brug jeres viden og inddrag jeres forsøg med de forskellige jordprøver, slemmeprøver. Det er også godt at vide noget om istiden. Nogle steder er der mere grundvand end andre steder, da de områder, som har meget lerjord, har det problem, at grundvandet har svært ved at trække igennem lerjord. I vores forsøg lavede vi en jordprøve for at undersøge, hvordan vandet bevæger sig igennem forskellige jordtyper. Vi opstillede et stativ med en flaske i hver side. I den ene flaske kom lerjord i, og den anden sandjord med grus i. Ved flaskehalsen på hver flaske satte vi et stykke af en strømpesok på, som fungerer som et filter, og under hver flaske placerede vi en glasbeholder til at opsamle vandet. Til sidst hældte vi vand op fra at observere forskellen. Vandet løb hurtigt igennem sandjorden med grus, mens det har svært ved at trænge igennem lerjorden. Arbejdsspørgsmål nummer 4. Hvordan kan for meget gødning på markerne være skadeligt for vores drikkevand? Hvordan kan det neutraliseres rent kemisk? Brug jeres viden og inddrag jeres forsøg. Hvis der bliver brugt for meget gødning på markerne, kan det være dårligt for vores drikkevand. Når landmændene sprøjter for meget, kan noget af gødningen sive ned igennem jorden og ende i grundvandet. Det kan føre til nitratforurening, hvor der kommer for meget nitrat i drikkevandet. Det kan være farligt især for små børn, fordi nitrat kan gøre, at blodet ikke kan transportere ilt ordentligt. I vores forsøg målte vi, hvor meget nitrat der er i drikkevandet. Vi hældte vand fra hanen op i et bægerglas og puttede en teststrimmel i cirka 1 sekund. Efter 2 minutter sammenlignede vi farven på strimlen med farveskemaet på pakken for at se, hvor meget nitrat der var i vandet. Vores måling viste, at der var omkring 0,6 mg per liter i vandet i Toftlund. Det er under grænsen på 50 mg per liter, så vandet er helt fint at drikke. Hvis tallet havde været højere, kunne det betyde, at gødning fra markerne var sivet ned i jorden og havde forurenet grundvand. Der kan også ske fosforforurening, som gør, at der kommer alt for mange alger i søer og vand. Det kan ødelægge naturen i søerne og gøre vandet dårligere. Arbejdsspørgsmål nummer 5. Hvad har det med drikkevand at gøre, at man tilplanter store områder med skov tæt på byer, eller så vintersæt på markerne om efteråret? I Danmark får vi næsten alt vores drikkevand direkte fra grundvand. Grundvand er regnvand, der langsomt stiger ned gennem jorden, hvor det bliver renset, inden det samler sig dybt under jordoverfladen. Når vi åbner for vandhanen, er det faktisk det samme vand, som engang faldt som regn. Men for det vand skal være rent og sundt at drikke, skal vi passe på naturen, for naturen er faktisk den, der renser vandet for os. En vigtig måde at beskytte grundvandet på, det er ved at plante skove tæt på byer og marker, og så vintersæd om efteråret. Det gør vi, fordi at skove og planter fungerer som naturens eget filter, der hjælper med at holde jorden og vandet rent. Skoven spiller en kæmpe rolle i at beskytte vores grundvand. Træernes rødder holder på jorden, så den ikke bliver skyllet væk af regn. De optager også næringsstoffer som kvælstof og fosfor, som ellers kunne sive ned i jorden og forurene grundvandet. I skovbunden ligger der blade, grene, mos og smådyr. Alt det sammen fungerer som et naturfilter. Når regnvandet falder ned gennem skovbunden, bliver det renset undervejs, fordi jorden og planterne optager de stoffer, som ellers kunne være farlige fra miljøet. Jo længere vandet bevæger sig ned gennem jorden, jo renere bliver det, indtil det til sidst bliver til grundvand. Der findes også masser af smådyr og organismer i skovbunden, som hjælper med at nedbryde gamle blade og planter. Når de gør det, bliver næringsstofferne genbrugt i naturen i stedet for at ende i vandet. Det betyder, at skoven renser sig selv og samtidig beskytter grundvandet.
Skovene hjælper også med vandets kredsløb. Når det regner, optager træerne noget af vandet gennem rødderne, og det noget fordamper igen fra bladene. Det gør, at der ikke kommer for meget vand i jorden på én gang. Uden skove ville regnvandet skylde hurtigt ned til gødning og jord med sig, og det kunne ende med at forurene både søer og grundvand. Derfor er skovene en af de mest naturlige og effektive måder. Forsøget viste, at vandet siver hurtigst igennem fin sandjord, men meget langsommere igennem fin sandjord, ler og silt. Det betyder, at fin sandjord er god til at danne grundvand, fordi vandet nemt kan trænge igennem, men ler, fin sandjord og siltjord renser vandet bedre, fordi det bevæger sig langsommere, og jorden når at filtrere urenheder fra. Derfor spiller jordtypen en vigtig rolle for hvordan og hvor rent grundvand bliver dannet i naturen. Hvis vi ikke passer på og bruger for meget gødning eller sprøjtemiddel, kan det skabe store problemer for miljøet. Når næringsstofferne siver ud i søer og vandløb, sker der det man kalder algeopblomstring. Det betyder, at der kommer alt for mange alger i vandet, så det bliver grønt og uklart. Algerne lukker for sollyset, så planterne på bunden ikke kan leve, og når de dør, rådner de og bruger al ilten i vandet. Det kan give iltsvind, hvor fisk og andre dyr dør, fordi der ikke er nok ilt. Det er altså kun grundvandet, der bliver påvirket. Hele naturen lider under det. Derfor er skove og vintersæde en helt naturlig måde at passe på vores miljø og vores drikkevand på. De gør arbejdet for os bare ved at være der. Konklusion. Når solen skinner på havet, fordamper vandet og bliver til vanddamp. Dampen indeholder ikke salt, fordi saltet bliver tilbage i havet. Når vanddampen fortætter, bliver den til skyer, og når skyerne bliver tunge, falder det som nedbør, altså regn, sne og hagl. Den nedbør er ferskvand, og noget af det siver ned i jorden og bliver til grundvand. Det er det vand, vi pumper op og renser lidt og drikker fra vandhanen. For at få rent drikkevand skal vi passe godt på naturen omkring os. Skove, planter og vintersæde er naturens egne hjælpere. De sørger for, at regnvand bliver renset, inden det siver ned i jorden. Træer holder på jorden, suger næringsstoffer og forhindrer, at gødning og sprøjtegifter siver ned. Skovbunden fungerer som et filter, og vintersæden beskytter jorden om vinteren, så regnen ikke vasker næringsstofferne væk. Hvis vi bruger for meget gødning eller ikke passer på jorden, kan det føre til forurening, algeopblomstring og iltsivning. Men når vi planter skove og lader naturen arbejde for os, holder den selv vandet rent, helt uden maskiner eller kemikalier. Vores forsøg viste, at fotosyntese, respiration og vandets kredsløb hænger tæt sammen. De alle er en del af naturens måde at skabe rense og bevæge vand på. Alt i naturen arbejder sammen, fra planterne på marken til skoven omkring byerne og helt ned til vand, der løber ud af vores vandhane. Derfor er det vigtigt, at vi beskytter naturen, fordi naturen beskytter os. Uden rent skove og sunde marker ville vi ikke kunne få rent drikkevand. Når vi planter i skov, så vintersæd og passer på jorden, hjælper vi ikke kun miljøet, vi hjælper også os selv og de kommende generationer. For rent drikkevand er ikke bare noget, vi får. Det er noget, vi skal passe på sammen med naturen. Det var alt for vores FFF-uge. Jeg håber, I har nydt videoen, og I har lært meget.